Hvad så alle sammen, velkommen til Krause FIFA, og velkommen til en lidt anderledes video, jeg har tænkt mig at lave i dag. Der var faktisk i min video i går, den pack-opening, jeg lavede som først og fremmest, der var mega mange af jer, der tog virkelig godt imod. Jeg har virkelig fået meget god respons på den, der var rigtig mange af jer, der kunne lide at se den, så tusind tak først og fremmest for det. Virkelig, virkelig lækkert at se, det gjorde mig i hvert fald, ærligt talt, det gjorde mig faktisk virkelig glad, så det, jeg er sgu glad for, at I nød den alle sammen. Der var også så netop på den video mange, der skrev i kommentarfeltet, om jeg kunne prøve at vise mit hold frem. Og jeg har det sådan lidt, det kunne faktisk være meget spændende, fordi på, godt nok på den her PlayStation-bruger har jeg ikke det vildeste, jeg har stadig noget lidt at vise frem, men det er ikke sådan helt vildt. Til gengæld på min Xbox-bruger, den jeg har fortalt om før, som jeg har sammen med Danny Kreuz, er der faktisk noget rimelig spændende på at vise. Så jeg tænkte, altså hvorfor ikke bare lave sådan en lille hyggevideo her, hvor jeg viser lidt ting og sager frem, fordi nu var der så mange af jer, der spurgte om, der går ting at se, så ja. Her er det altså, vi har først og fremmest min PlayStation-bror, det er min main-bror det her, og som I kan se, så spiller jeg hverken meget FIFA, og når jeg gør, så er jeg ikke særlig god. Rekorden er virkelig ikke særlig god på, når den har faktisk været endnu værre, før han har faktisk været i minus, altså hvor jeg har tabt flere kampe, end jeg har vundet, og det er primært bare fordi FIFA 17 har aldrig været mit spil. FIFA 16 var heller ikke rigtigt, men det var sådan lidt bedre. FIFA 15 var også bare helvede til. FIFA 14 til gengæld dengang var det meget, meget, meget bedre. Men FIFA 17 i hvert fald er ikke rigtig lige været mit favorit FIFA, hvis vi skal sige det sådan. Så derfor er der hverken blevet spillet mange kampe, der er ikke blevet vundet særlig mange af dem. Men sådan er det. Der var som sagt mange af jer, der kunne tænke jer at se min klub og ligesom de spillere, jeg har i den osv. Så ja, hvorfor ikke bare lad os hoppe direkte ind i det. Der er først og fremmest mange af jer, der spurgte, hvordan ser mit hold ud? Jeg har som sådan ikke rigtig noget hold. Det her, det er det, jeg har sat sammen. Det her hold har jeg bare hurtigt sat sammen af spillere, jeg havde liggende i klubben. Og der har vi blandt andet nogle lidt spændende spillere, som Play of the Month Son, Play of the Month Ali, Play of the Month Kane osv. Og lidt andre gode spillere her og der. Men det er ikke det mest specielle af det hele. Og det var som sagt bare et hold, jeg smed sammen, fordi jeg ville bare lige spille nogle kampe for sjov. hvor jeg bare lige satte de spillere ind, jeg havde liggende i klubben faktisk. Så ja, men hvis vi skal videre til noget lidt mere spændende, så skal vi i hvert fald ind og kigge i min klub og se, hvad jeg har liggende derinde og spillere. Så vi går først og fremmest starte med at søge, jeg har så mange lånspillere liggende. Matuidi lavede jeg squad building challenge, dengang jeg lavede Rodriguez squad building challenge. Jeg har aldrig brugt spillerne rigtigt overhovedet. Der er mange af de her spillere, jeg har fået også dengang, hvor jeg havde, fordi jeg forbestilte FIFA, fik jeg gratis, en gratis lånspiller for ugens hold hver uge, som netop var en hel masse af de her spillere her, I kan se. Altså, jeg har aldrig rigtig pakket noget specielt af dem overhovedet, så det er sådan lidt, ja, det var bare det, de ligger der bare, og jeg kunne selvfølgelig bruge dem, hvis det endelig passede mig, men ja, sådan er det. Vi har Driussi, som jeg pakkede fra de her squad building challenge, der var med Food Champions her for nogle dage siden, det samme med Saul. Ellers har jeg sådan lidt forskellige okay hybrid spillere liggende i klubben. Det her er det primært spillere, som jeg bare bruger på hold fra tid til anden, som jeg aldrig sælger, fordi der er ikke nogen grund til at sælge dem, fordi man bruger dem så ofte. For eksempel Kante, kan I se ham, selvom han stadig går for en god del, og jeg pakkede ham her den anden dag, så kan de nogen grund til at sælge ham, fordi han er bare en god spiller, der kan gå direkte ind på hvilket som helst Premier League hold, ligegyldigt hvad. Så har vi også, I kan se, altså Consigli, som er nok min favoritmålmand i det her spil overhovedet. Han er så god, men jeg har selvfølgelig ikke prøvet mange af de højere rated målmænd, men af de der ganske almindelige guldmålmænd, så er Consigli uden tvivl den bedste, jeg nogensinde har prøvet i FIFA 17. Kun Bianca er også en god spiller, og igen, altså som jeg sagde, det er jo bare en masse spillere, jeg har liggende. De fleste af dem gemmer jeg også til squad building challenges. Der er mange squad building challenges, hvor du skal have højt rated spillere og så videre fra lidt større ligaer, så det er generelt godt at have dem bare liggende i klubben, fordi ja, jeg kunne da godt sælge hele min klub. Jeg kunne sagtens sælge hele min klub for flere hundrede tusind coins, men igen, så skulle jeg jo købe den igen, når jeg skulle lave squad building challenges. Så vil jeg hellere bare have dem liggende i squad building challenges, fordi jeg laver flere squad building challenges, end jeg spiller kampe, hvis I forstår, hvad jeg mener. Så det er sådan lidt der, jeg er lige nu. En spiller, jeg til gengæld meget hurtigt vil give et shoutout til, det er Bakambu. Tjek den der rekord. 116 kampe spillet. Og det skal også siges, i hvert fald en håndfuld af dem, er, hvor han bare blev skiftet ind sådan til sidst i kampen. 119 mål, 32 assist. Det er fuldstændig vanvittigt. Bakambu, uden tvivl, en af mine yndlingsangriber i det her FIFA overhovedet. Han kan virkelig, virkelig anbefale sig. Jeg har ikke brugt ham i lang tid, og det er mest af alt, fordi jeg er så lort nu. Jeg vil helst ikke ødelægge hans rekord. Jeg vil helst gerne bare holde den som den er, hvis I forstår, hvad jeg mener. Men ellers, altså, hvis man kigger klubben igennem, der er ikke noget spændende at se. Altså, det er bare en hel masse spillere, jeg har liggende igennem, som jeg kan bruge til squad bench, som jeg kan bruge på hold. Og så videre, og så videre, og så videre. Så lad os i stedet for kigge på noget lidt anderledes.
hvis vi nu tager lav til høj, så kan vi se mange af mine låste spillere. Der er det lidt sjovere at kigge på dem. Først og fremmest har vi de her to spillere. Det var de to eneste måneder, hvor jeg spillede Full Champions. Så fik jeg en enkelt bronze rød spiller. Okay. Ja. Vassals kort ser ikke engang særligt dårligt ud i forhold til, at han er 64 rated inform. Så ja, men ellers mange af dem her. Hvis vi går videre her til gengæld, så har vi Mike Jensen. Den squadbane challenge ved jo alle sammen, jeg lavede sammen med Johansson. Det er alle sammen kort, jeg har lavet videoer med, hvor jeg har lavet squadbane challenge og så videre. Vi har også Dahoud, faktisk en spiller, jeg pakkede i en squadbane challenge, tror jeg det var. Og så gemte jeg ham, fordi jeg tænkte, man skulle bruge en Movember-spiller til en squadbane challenge på et eller andet tidspunkt. Og det mener jeg faktisk også, der var på et tidspunkt, man skulle. Men jeg fik ham så ikke brugt, fordi at, så ved jeg ikke, så var jeg ikke interesseret i at lave den alligevel og så videre. Tim Cahill, jeg har aldrig brugt ham her før. Jeg har aldrig brugt Johansson og så videre. Det er faktisk lidt, jeg tror faktisk aldrig, jeg har brugt Mike Jensen. Overhovedet ikke heller. Så ja, det ligger der faktisk bare. Man kan jo sige, måske har det været lidt waste of coins. Det er jo noget, man kan tænke over til næste år, hvis jeg laver alle de her squad building challenges igen. Så tænk over til næste år, at måske skal man lige tænke, hvilke squad building challenges man laver. Jeg har Falcao her, David Villa, Smolov, som faktisk har et decent kort, men han har ikke været så vild for mig igen. Dele Alli, som vi så tidligere, har vi Son her, og Harry Kane. Og så kommer vi så videre til alle mine ikke-låste spillere igen. Så man kan sige, min klub er okay. Jeg har nogle decent spillere her og der, men det er heller ikke sådan ligefrem det vildeste at råbe hurra for. Men ja, det vil jeg bare lige hurtigt kort vise. Jeg ved ikke, om der er så meget andet, jeg lige kan vise fra den her konto af. Det tror jeg ikke rigtigt, der er. Hvis der er noget, I ellers vil vide, skriv noget i kommentaren, så kan jeg nok svare jer. Hvis det endelig er i hvert fald. Men ja, det var for det for PlayStation-accounten. Lad os bare hoppe videre på en lidt sjovere Xbox-account. Okay, så vi er her. Som I kan se, jeg har Xbox-controlleren i hånden her, og vi er altså inde på den her lidt vilde, skal vi bare sige det sådan, en lidt vild Xbox-account. Jeg har simpelthen været inde på den før, hvor jeg åbnede Top 100 for Champions Rewards, og det er altså fordi, som sagt, at det her er en bror, jeg deler med Danny Krøs. Hvis I ikke ved, hvem det er, det er en, hvad kan man sige, en pro FIFA-spiller. Altså, professionel betyder selvfølgelig, man lever af det. Det gør han godt nok ikke, men han spiller for et, hvad kan man sige, en organisation. Han er rimelig vild til FIFA. Lad os bare sige det sådan. Så hvis det er, det lyster, hvis I har Twitter, jeg kan virkelig anbefale jer at gå ind og følge ham inde på Twitter, hvor han selvfølgelig skriver alle sine opdateringer om, hvad han render og laver og så videre. Så i hvert fald kæmpe skud ud til mig fra ham, fordi som sagt, vi deler den her account her. Han giver mig lov til, hvad kan man sige, at åbne hans rewards, selvom det selvfølgelig er ham, der spiller kampene. Så det synes jeg er super fedt. Og så er vi sådan ligesom lige om, hvem der køber hvad på accounten, hvem der bygger hvilke hold og så videre. Så det synes jeg er virkelig, virkelig cool, fordi der er som sagt så mange spændende ting på den her account her. Først og fremmest, lad os bare tage et kig på nogle af de spillere, der er i klubben. Det er ikke for sjovt det her. Det er virkelig ikke for sjovt. Først og fremmest en hel masse legespillere, ja, de bliver aldrig rigtig brugt, men hvis vi kommer herned, fire forskellige legender, tre af dem har han købt, den ene af dem her er en, jeg har på mit eget hold, som jeg har bygget, vi har Man of the Match, Pogba, her 30 kampe, 20 mål, 10 assists, fuldstændig vanvittigt, når man tænker over det faktisk, en masse sølv, Team Season, den bruger, kommer han til at bruge til den her weekend i, Foot Champions, hvor man jo skal bruge, hvor i hvert fald skal være minimum, jeg tror det er 3 eller 4 sølvspillere på holdet, så derfor har han selvfølgelig købt dem. Ikke mindst ham her, Hernandez, som har et latterligt godt kort for en sølvspiller. Videre her, Casemiro har jeg selv, bruger jeg selv på mit hold, han har Sturridge, King her også. Vi har sådan nogle som De Gea, Ramos, Smalling, Carrasco, Martial og så videre. Og så kommer vi ellers videre til de her, ja. Så man kan sige, at der er ikke så mange spillere i klubben, ligesom der er på min egen, PlayStation bruger. Til gengæld er det sådan rimelig dyre spillere. Jeg har prøvet at regne det ud faktisk, hvis man bare skulle sælge nogle af spillerne, kunne man nemt komme op på sådan 4,5 millioner coins eller sådan noget i alt. Hvilket er rimelig sindssygt. Men det er selvfølgelig det hele. Lad os prøve at gå til nogle af de lidt andre kort her, hvis man kigger på de låste kort. Vi går herhen, og vi kan se først og fremmest Paul. Jeg er ikke noget specielt, men Ben Yedder. Milner i lås, Dembélé og Mertens i rød. Virkelig, virkelig vildt kort. Selveste Vieira her er blevet packed, kan vi se. Så det er endnu en legende. Det er 5 legender i alt. Og som sagt, en af dem her, Vieira, er altså blevet packed selv. Socrates inform, Eriksen inform og så Player of the Month, Sonos og ikke mindst SBC Fernando Torres. Og lad os bare sige, at nu kan vi se hans rekord er ikke særlig vildt. Jeg bruger ham selv på det hold, jeg har. Og der smadrer han alt, han kommer op imod. Altså, det er så sindssygt.
også SBC Suarez her, ikke mindst. Så det er en rimelig decent klub, hvis man skal putte det, hvis man skal, ja, sige det på en lidt mild måde. Vi kan gå ind og kigge på holdene, som der er på den her account her, RIP. Det tror jeg ikke er noget hold. Hvis jeg lige kigger her engang, det er dig, nej, det er noget, han sgu ikke rigtig videre med, Kreuz. Lad os kigge her i stedet for. Weekend League, holdet, han kommer til at bruge, jeg ved ikke lige, hvor angriberen bliver af. Eller hvad man havde tænkt sig, han skulle bruge det op, men i hvert fald, jeg tror, det er sådan her, han kommer til at stille op med sit hold til Weekend League. Han ser rimelig fornuftigt ud. Ellers, lad os gå ind og kigge lidt videre på nogle af holdene. Vi har den her, Riop. Det er den her, ja. Det er her, den er til, det hold, han kommer til at bruge til Weekend League. Son, Play of the Month op som angriber, Sturridge og King, to offensive midtbanespillere, Pogba i midten, som jo bare altså er gal. Sikke et galt kort, han egentlig har, når man lige tager og kigger på det. Det er rimelig ulækkert, faktisk. Rulit og Vieira som de to defensive midtbanespillere, og Blanc og Lalas som de to centerbacks, og så har han også to meget pacey backs, ligesom til at udfylde resten af holdet. Og lad os så gå videre til det, der er mit hold på den her bror her. Det er et, jeg selv byggede for de resterende coins, der var plus lidt spillere, der var i klubben i forvejen og så videre. Rimelig ondt hold. Jeg har spillet et par kampe med det indtil videre, og jeg er pænt tilfreds med holdet. Fordi Williams og Carrasco måske ikke er de højst rated spillere, men de er bare så gode, så hurtige, så hvad kan man sige? Ja, gode spillere. Gode til at afslutte. Rigtig, rigtig kreativ, man kan se, fordi man kigger på angreb og tænker, okay, 91 Torres, 94 Suarez og 87 Okocha, og så kigger man på de her to og tænker lidt, okay, hvor passer de ind her? Men de komplementerer faktisk holdet utrolig godt. Vi kan se, Williams med 3 mål og 1 assist i 2 kampe, og ikke mindst Carrasco med 1 mål og 2 assist i 2 kampe, så det betyder altså, at de kan sagtens selv lege med. JJ Okocha bruger jeg bare for hyggens skyld. Han er ikke rigtig involveret i så meget, men det er fordi, snart jeg har bold med ham, så laver jeg bare alt muligt, altså alverdens finder, man kan finde på, fordi det virker som om, normalt, hvis man laver, i hvert fald har jeg oplevet i FIFA 17, at når du laver sådan noget som Scoop Turn, og du laver sådan noget som Ronaldo Chop, virker det ikke så fantastisk, som det har gjort førhen i de tidligere FIFA'er, men med Okocha kan du tillade dig alt, fordi bolden er virkelig, ligesom det var i virkeligheden, dengang han selv spillede, bolden er limet til hans fødder, det er så sindssygt virkelig. Og de to angriber, ikke mindst Luis Suarez, er okay, som jeg har prøvet, men stjernen af holdet er klart Fernando Torres. Han er altså, han sparker alt ind. Han er hurtig, rigtig, rigtig, rigtig stærk. Han kommer udenom alt, og han sparker alt ind. Virkelig, virkelig fantastisk spiller. Casemiro kan jeg rigtig godt lide generelt på en CDM, fordi han er den her, der tager alt skraldet. Det er ham, der bare rydder op. Og selv når han kommer med i angreb, så kan han sparke bolden alligevel. Det kan man ikke med hans normale kort, men med det her kort er han altså 80 shooting, så man kan også forvente, at han faktisk godt kan sparke bolden ind. Så Casemiro er klart en af mine, faktisk måske hans normale kort, er min yndlings defensive midtbanespiller i år. Hvis jeg skal være helt ærlig faktisk. Forsvaret ikke mindst er vildt. Vi har to rigtig pacey backs, ligesom Danny Kreuz har på sit Foot Champions hold, og så har vi to af de bedste centerbacks i hele spillet. Altså først og fremmest Smalling, vi ved altså godt, hvor sindssyg han er. Og så har vi Sergio Ramos, som er sindssygt hurtig og sindssygt god generelt til alt, der omhandler forsvar. Til at hætte, takle, skubbe folk af bolden osv. Selv til at sprede spillet, altså køre spillet i gang. Hvis han vinder bolden nede i eget felt, jamen så kan man altid forvente, at han kan starte et angreb med en enkelt aflevering. Og så ikke mindst reagere på mål, som jeg tidligere har haft lidt, dårlige oplevelser med. Jeg har generelt ikke været glad for hans kort, men her på det her hold her, synes jeg faktisk, han har været rimelig god. Og jeg synes, at han primært tager det, han skal, og mere til faktisk. Så ja, det er egentlig, det er sådan en hurtig lille klubtur, den her. Det er, hvad kan man sige, klubben som den er, de forskellige hold, der er på osv. Og jeg regner med fremover også, fordi vi deler den, skal der selvfølgelig, man skal selvfølgelig lige snakke lidt tæt omkring det, hvad planerne er osv. Men hvis der er nogen af jer, der er så med tilbage i FIFA 14, måske helt tilbage i FIFA 14, men hvis der er nogen af jer, der er med tilbage i slutningen af FIFA 16, så vil I nok kende til en vis serie ved navn Ugens Stjerneskud, som jeg virkelig håber på, at jeg kan få sat i gang på den her bruger snarest muligt, så den kan I i hvert fald, altså hvis I ikke ved, hvad det er, så kan jeg virkelig anbefale jer at gå tilbage og tjekke det ud, for det er faktisk en af mine
yndlingsserie, jeg nogensinde har lavet. Det er faktisk en af de serier, jeg allermest har nyt at lave, og som der er virkelig mange af jer, der har nyt at se mig lave. Så jeg kunne virkelig anbefale jer at se det, hvis I ikke har set det før i hvert fald, fordi jeg kommer med 99% sikkerhed til at lave det igen i FIFA 17. Men ja, lige nu bruger jeg bare det her hold for hyggens skyld, men fremover kommer der også til at være lidt squad builders og så videre, hvor jeg bruger nogle af de her spillere her. På et tidspunkt kunne man jo prøve at bruge selveste Pelé, så jeg kommer til at lave alle mulige sjove ting og sager med det her med den her klub fremover i hvert fald. Men først og fremmest kan man sige, at det her var en lille intro, hvor jeg ligesom viste frem, jamen, hvad er der på klubben, hvad kan I forvente der kommer og så videre, hvis man kan sige det sådan. I kan også se, Danny sluttede i Guld 2, eller Elite 2, sorry, som er, jeg kan huske, hvad var det, han helt præcis sluttede på? Han vandt 33 kampe, så det er 33-7, han gik. Det er en fornuftig score, var en sejr fra Elite 1, men man kan sige, at der er også kun to sejre, der adskiller de to, så det er sådan lidt. Ja, så det kan i hvert fald også sige, nu er det torsdag i dag, hvor den her video bliver uploadet, så vidt jeg ved. Så der kommer med al sandsynlighed en FUT Champions Elite 2 Rewards video ud, enten i morgen eller i overmorgen i hvert fald. Men ja, for nu så var det faktisk det igen, som jeg sagde til dig, hvis I har andre spørgsmål til det osv., så bare stil dem ned i kommentaren, så skal jeg prøve at svare dem så godt jeg kan i hvert fald. Men ja, udover det, så er der ikke rigtig andet at sige. Tusind tak, fordi jeg håber, at det har besvaret mange af jeres spørgsmål, fordi der var mange, der godt kunne tænke sig at se den her klubtur osv., og godt kunne tænke sig at se de hold, jeg har, så det er det. Så ja, jeg håber selvfølgelig, at det her, det var det, I efterspurgte lidt ned i kommentarfeltet på min video i går. Hvis I nyder videoen, så glem selvfølgelig ikke at gå ned og smide et like på den. Gå ned og følg Danny Krøis ind på Twitter også. Der er endnu en gang link til hans kanal, eller til hans kanal, til hans Twitter, nede i beskrivelsen. Hvis I er ny på kanalen, glem selvfølgelig ikke at gå ned og tryk på subscribe-knappen også. Og ja, endnu en gang tusind tak, fordi I er ligesom alle sammen. Og vi ses!